Jeg hedder Lykke. Jeg er lige mødt ind i glassalen her kl. 10, og lige om lidt så skal vi op og lave opvarmning. På normale spilledage, der har vi fysisk opvarmning, som vi lige har haft, og stemmeopvarmning, og så har vi beskeder bagefter. Og nu er vi i gang med lydprøve, så vi lige kan tjekke, at lyden det fungerer, som det skal. Efter vi har været til opvarmning, så går vi alle sammen i gang med at sminke os, og så fletter vi hår. Der er nogen, der skal have flettet hår, fordi de skal have kostymer på, hvor de skal have håret inde i kostymet. Men alle er faktisk virkelig gode til at hjælpe hinanden, fordi der er nogen, der er rigtig gode til at flette, og så er der nogen, der ikke har lært det endnu. Så også de små pindsvin, de skal også have flettet hår, og der hjælper vi dem alle sammen. Lige nu der er jeg i gang med at hjælpe Andrea med at få noget af hendes pindsvin makeup. Hun laver faktisk meget af det selv, men der er nogle af tingene, hvor de små godt kan bruge lidt hjælp. Udover sådan forberedelse, så er der også virkelig god stemning herinde. Vi hører altid lidt musik, når vi gør os klar, og det er bare virkelig hyggeligt. Og alle går ind i de forskellige garderober og får hjælp, og vi taler alle sammen virkelig godt sammen. Så det er bare mega hyggeligt at gøre sig klar.